Hej. Ligevægtslov, ligevægtskonstanter og hvad vi kan bruge dem til. Så her er skrevet et eksempel på en reversibel reaktion, og vi har set, at vi kan opskrive en brøk, det vi kalder en reaktionsbrøk, hvor vi skal have produkterne i tælleren. Er der nogle koefficienter, så skal de indgå som eksponenter, og så skal vi have koncentrationerne af reaktanterne i nævneren. Så der er koefficienterne 1 på her, og derfor opløfter vi til første, altså vi skriver ikke noget. Den her reaktion, hvis vi lader den stå og passe sig selv tilstrækkeligt længe, så vil den til sidst komme i det, vi kalder ligevægt. Og det skriver vi på den her særlige måde. Altså reaktionen går lige hurtigt i begge retninger. Og når det sker, når den her ligevægt har indstillet sig, så er reaktionsbrøken her lige med en konstant. Det vi kalder ligevægtskonstanten. Og nu har jeg alt i alt skrevet ligevægtsloven op, altså reaktionsbrøken er lige med ligevægtskonstanten. Den har en bestemt værdi, som vi kan slå op. Og det afhænger selvfølgelig af, hvilken temperatur vi kigger på. Så den ligevægtskonstant, jeg har skrevet her, den gælder ved 425 grader Celsius. Ligevægtskonstanten her, den er ret høj. Den er i hvert fald væsentlig over 1. Og det betyder, at den her ligevægt, den vil være forskudt langt mod højre. Altså, når systemet er i ligevægt, når reaktionen er i ligevægt, så vil der være en del mere af de her produkter, end der vil være reaktanterne, fordi tælleren her åbenbart er væsentligt højere end nævneren, da det skal give et tal, som er større end 1. Men vi skal se, hvad vi kan bruge den her ligevægtslov til, og jeg har taget et eksempel frem, hvor vi starter med at have nogle koncentrationer af de to reaktanter. Så vi kunne for eksempel have 0,03 molær dihydrogen og 0,02 molær diod. Og vi har ikke noget af hydrogenjodid til at starte med. Så vi blander altså de to reaktanter her sammen i en beholder, og den vil være ved 425 grader. Det indstiller vi, og der vil den blive. Og så venter vi på, at den her ligevægt indstiller sig, altså at reaktionen går lige hurtigt i begge retninger. I starten vil den selvfølgelig gå meget hurtigere i den her retning, fordi vi starter med de to reaktanter her. Men efterhånden, som der bliver dannet mere og mere produkt, ja, så vil den også begynde at gå tilbage igen så småt. Og når hastigheden er lige hurtig i begge retninger, så har vi altså den her ligevægt. Så vi skal prøve at regne ud, hvor store koncentrationerne af reaktanter og produkter er ved ligevægt. Og derfor har jeg skrevet op, at vi har altså nogle startkoncentrationer, og så har vi nogle koncentrationer ved ligevægt. Og for at finde dem, så indfører vi en ubekendt, som vi kalder x. Fordi vi ved ikke, hvor meget der vil forsvinde af den her dihydrogen. Men vi regner med, at der forsvinder x af den. Og hver gang der forsvinder en dihydrogen, ja, så forsvinder der også en diod. Så det vil på samme måde være x, der forsvinder af den. Til gengæld ved vi også, at hver gang der bliver brugt en dihydrogen, så bliver der dannet 2 hydrogenjodid. Så der bliver altså dannet 2x hydrogenjodid. Så nu har jeg egentlig et udtryk for, hvor meget der bliver tilbage af de forskellige reaktanter, og hvor meget der bliver dannet af produktet. Og det kan jeg sætte ind i ligevægtsloven. Så det har vi ligevægtsloven, og den gælder altså kun ved ligevægt, altså her i den nederste situation. Men jeg indsætter simpelthen det, jeg har fundet ud af, at hydrogenjodidkoncentrationen, den er x i anden. Undskyld, den er 2x. Og det skulle så opløftes til anden, fordi der står i anden her. Og dihydrogen, ja, den er 0,030 minus x. Og så har vi diod,
0,020 molær minus x. Og det er så lige med den her ligevægtskonstant, i det vi stadigvæk er ved 425 grader. Så nu har jeg faktisk en ligevægt med en ubekendt, og den kan jeg solve med hensyn til x. Husk at få alle parenteserne rigtigt, når du skriver det ind i Inspire for eksempel. Men jeg får to værdier for x, og det er selvfølgelig kun den ene værdi, der er den rigtige. I det her tilfælde vil jeg udelukke det første x her, fordi hvis jeg indsætter det oppe på x's plads her for diod, så vil jeg få 0,020 molær minus 0,036. Det giver altså et negativt tal, når jeg regner alt det her ud, hvis det skulle være den her x, der var den rigtige. Og koncentrationen kan ikke have en negativ værdi, så det er grunden til, at jeg udelukker den første x her. Så x bliver altså denne her over, og den kan jeg så indsætte alle de steder der, for at finde ud af, hvad er koncentrationerne ved ligevægt. Så det er en måde, man kan anvende den her ligevægtskonstant og ligevægtsloven, altså til at forudsige, hvad bliver koncentrationerne i sådan en ligevægtsblanding, ud fra, når vi kender nogle startkoncentrationer, og vi kender et reaktionsskema. Det var alt for nu. Tak.